Mange danske børn og unge, de er raske. De har ingen alvorlige sygdomme eller diagnoser. Alligevel så er der mange, der har symptomer hver dag, og også jævnligt tager medicin. Samtidig så ved vi, at der er flere børn i dag, som indlægges med fysiske symptomer, for eksempel føleforstyrrelser eller besvimelsesanfald, smerter i hovedet og i maven, som lægernes undersøgelse ikke giver en god forklaring på. Lægerne, de kan blive rådvilde, hvordan skal de behandle de her børn, og forældrene kan blive fortvivlet over, hvordan de bedst kan hjælpe deres børn. Mange af de børn, de har det, vi kalder en funktionel lidelse, og det er det, som forelæsningen her handler om. Men hvordan er det, er der flere børn i dag, som udvikler en funktionel lidelse, og hvordan går vi fra almindelige fysiske gener hos børn til en alvorlig funktionel lidelse? Det er noget af det, jeg vil komme ind på de næste 20 minutter. Det er vigtigt at understrege, at når vi ser på funktionelle lidelser hos børn, så ser vi den på sådan et spektrum her. Eller man kunne også kalde det en udviklingsvej. Så mange børn, de har det, vi kalder en normal fysisk reaktion. Det kan fx være børn, der har ondt i maven eller ondt i hovedet, når de bliver trætte eller sultne. Og det er et helt almindeligt fænomen, som man ser i barndommen. Så er der nogle børn, som går videre hen ad spektret og får de her tilbagevendende funktionelle symptomer. Det vil sige, at de har fysiske symptomer, som giver mistanke om, at der er en underliggende sygdom, men hvor lægernes undersøgelse ikke kan finde en forklaring på symptomerne. Det er måske også her, at barnet kommer til læge eller ind i sundhedsvæsenet. Og endelig så er der en mindre gruppe af børn, som ryger helt herud, som får det, vi kalder en funktionel lidelse. Det er lidelser, hvor barnet kan blive svært invalideret, måske ikke komme i skole i et år eller mere, ikke kan gå til sine vanlige fritidsaktiviteter og heller ikke se sine kammerater. Men lad os prøve at starte med det helt almindelige. Mange forældre kender til, at deres børn indimellem kan have ondt i hovedet, som pigen her tydeligvis har, eller de har måske ondt i maven, eller de klager over, at de har kvalme eller er svimle. Det er helt almindelige fysiske klager hos børn, og det man kunne kalde et almindeligt fænomen, som man ser hos børn i løbet af barndommen. Det er ofte klager, som er kortvarige. De vil ikke påvirke barnet væsentligt, og det vil heller ikke medføre, at forældrene tager barnet med til læge. Og mange gange så vil forældrene også selv kunne håndtere de klager. De vil måske sige til barnet, at det skal tage noget at spise, eller det skal tage sådan en lille lur, hvis det virker træt, eller det skal komme ud og få noget frisk luft, hvis det har siddet meget længe foran computeren eller fjernsynet. Det er først, når de her klager de bliver mere hyppige, intense måske, eller voldsomme, at forældrene tager barnet til læge. Men den grænse for, hvornår forældre vælger at tage deres børn til læge, er selvfølgelig også afhængig af, hvordan forældrene selv oplever sygdom og symptomer. Hvordan de selv har erfaring med, hvad sygdom og symptomer betyder. Det vil jeg komme tilbage til senere. Fra forskningen der kender vi til, hvor mange børn, der har symptomer på daglig basis, eller i hvert fald hyppige tilbagevendende fysiske symptomer. Det her det er en graf, som stammer fra skolebørnsundersøgelsen i 2010. Det er en undersøgelse, som er foretaget af Statens Institut for Folkesundhed. Det, man har kigget på der, det er 11, 13 og 15-årige børn, og her opdelt i piger og drenge. Og der er man spurgt ind til, hvordan deres trivsel er, hvordan deres helbred er, og hvilke symptomer de har. Og de symptomer, man har spurgt ind til, det er netop forskellige fysiske symptomer, som ondt i ryggen, hovedpine, mavepine, men også søvnbesvær, svimmelhed og tristhed og irritabilitet. Det, som graferne her viser, det er, hvor stor en andel de her tre aldersgrupper, der har symptomer på daglig basis. Og det, man kan se i alle tre aldersgrupper, det er, at piger, de har hyppigere symptomer end drenge. Og det ved man ikke helt, hvad årsagen er til. Man tænker, at det både kan skyldes biologiske forhold, det kan også skyldes kulturelle forhold, altså hvordan lærer man som pige versus dreng at rapportere om sine symptomer og kropslige gener. Men vi kender ikke den præcise årsag. Det, der også er bemærkelsesværdigt, det er, at når vi ser på de her tre grupper samlet, og også piger og drenge samlet, så er det 25%, som har daglige symptomer, en stor andel. Samtidig fandt man også i skolebørnsundersøgelsen, at de klager, der er mest typiske, det er netop smerteklager og specielt hovedpine.
Skolebørnsundersøgelsen gør det også muligt at se på, hvad der er sket over tid. Det er nemlig blevet lavet med jævne mellemrum. Og det, som jeg har taget med her, det er grafen, som er bygget på skolebørnsundersøgelser, lavet tilbage fra 1991 og så frem til 2010. Og som før, så ser vi så en graf for drenge og en graf for piger. Og det, vi kan se her for 13-årige børn, det er, at der er sket en stigning i andelen af børn, både hos piger og drenge, i hvor mange, der rapporterer, de har daglige symptomer. Hvis vi ser på piger, så er der sket en stigning fra 20% til 30% i løbet af den årrække. Hvis vi ser på drenge, er der tilsvarende sket en stigning på 10%, knapperne op, fra 13% til 22%. Hvis vi så samtidig ser på, hvad siger de om deres eget helbred, det vi kalder selvvurderet helbred. Altså her har man spurgt børnene, synes du selv, du har et meget godt eller et godt helbred? Og der kan man se, igen for både piger og drenge, og her har vi kurver, der går længere tilbage, at i løbet af den her årrække, der er sket et fald i andelen af børn, der siger, de har et meget godt eller et godt helbred. Så for piger er der tale om fra 1984 og frem til 2010, at der er sket et fald her fra 47% til 24%. Og for drenge er der tilsvarende sket et fald fra 48% til 37%. Så altså parallelt med, at der er flere børn, som har fået daglige symptomer, så er der også flere børn, der nu siger, at de har et dårligt helbred. To vigtige spørgsmål kan man stille sig, når man ser de her grafer, hvor flere børn har fået daglige symptomer. Det ene er, hvad kan årsagen være? Hvorfor er der flere børn, der nu har daglige symptomer end tidligere? Og en af de fremherskende hypoteser er her, at der er flere børn i dag, som er stresset end tidligere. De skal være mere tilpasningsdygtige. De er i familier, som er mere fortravlet end tidligere, og så reagerer de mere kropsligt med fysiske symptomer. Men det er en hypotese, vi har. Det er ikke noget, vi ved. Det andet spørgsmål, man kan stille sig, det er, jamen bliver de så også mere syge, når de rapporterer, at de har flere daglige symptomer? Og ja, det er der god grund til at tro, at det er de. Fordi det, vi ved fra forskning, det er, det at have tilbagevendende funktionelle symptomer, det er ikke et uskyldigt fænomen. Det er koblet til, at man også har tit andre problemer. Og noget af det, vi kan se, at de her børn de har, det er blandt andet, at de har flere emotionelle problemer. Det vil sige, at de er mere triste, de har flere depressive symptomer end andre børn. Det er også en gruppe børn, som har et højere forbrug af sundhedsydelser. De kommer oftere til læge, de kommer oftere ind på sygehusene og bliver indlagt. Og som jeg sagde i starten, så er der tilsyneladende også i dag flere børn, selvom vi ikke har tal for det, som nu bliver indlagt med de her funktionelle symptomer og bliver undersøgt for det. Det er også børn, som hyppigere får medicin. Og endelig så er der forskning, som tyder på, at det er børn, der fortsætter med at have helbredsproblemer helt ind i voksenlivet. Så ja, når vi ser den her forskning, så er der grund til bekymring, når vi ser de her stigende kurver i andelen af børn med daglige symptomer, og vi også tænker, at det er børn, som har funktionelle symptomer. Så det, jeg har gjort nu, det er, at jeg har talt noget om den her store gruppe af børn, som har normale fysiske reaktioner. Jeg har sagt noget om, at det tilsyneladende også ser ud til, at der er flere børn, der ryger over i den her gruppe, altså får tilbagevendende funktionelle symptomer og bliver generet af det. Og det, jeg skal til at snakke om nu, det er så funktionelle lidelser. Hvad er det for noget? Hvordan ser det ud, når man kommer helt ud i den ende af spektret? Det, der er vigtigt at understrege her, det er, at funktionelle lidelser hos børn, det kan vise sig på mange forskellige måder. De kan have mange forskellige sygdomsbilleder. Hos nogle børn, der kan det være smerteklager, som hos drengen her, meget generende mavesmerter måske, eller hovedpine, diffuse smerter i kroppen, som er det store problem, og som giver problemer med, at man overhovedet kan fungere i sin hverdag. Hos andre børn, som måske pigen her, der kan det være det, vi kalder pseudoneurologiske symptomer. Pseudoneurologiske symptomer, det kan for eksempel være gangforstyrrelser eller besvimelsesanfald, krampeanfald, føleforstyrrelser, syns- eller høretab. Noget, der alt sammen giver mistanke om, at der er en neurologisk sygdom bagved, som forklarer symptomerne. Men igen, når man bliver undersøgt, så finder man ikke sådan en sygdom, som man kan behandle på. Altså ikke nogen neurologisk lidelse.
Uanset om det er det her sygdomsbillede eller det her sygdomsbillede, så det, der er fælles for alle børn med en funktionel lidelse, det er, at deres fysiske symptomer giver dem så mange problemer i deres hverdag, så det ikke kan fungere. De har måske meget langvarigt skolefravær, nogle gange et år eller mere. De har svært ved at komme til deres fritidsaktiviteter. De ser ikke længere deres kammerater. De bliver isoleret. Med andre ord, så kan det være nogle lidelser, som hæmmer barnet i dets normale udvikling. Det her, det kunne godt være sådan en tegning, som er lavet af et barn med en funktionel lidelse. Barnet vil måske fortælle dig, at det har altid tynd mave. Det har tit hovedpine eller føler sig svimmelt. Det er så træt, så det næsten ikke kan komme ud af sengen om morgenen. Og der er underlige fornemmelser, som bevæger sig rundt om i kroppen. Det er som om kroppen slet ikke fungerer længere. Som om den er sagt fra. Og forældrene kan måske fortælle, jamen det hele startede egentlig ret uskyldigt med, at der var nogle maveproblemer. Sådan i små portioner, så tog de til. Og forældrene begynder at blive bekymrede. De tager måske barnet med til nogle alternative behandlere, i håb om, at de kan hjælpe med et eller andet, så barnet kan få det bedre. De prøver måske at sætte barnet på diæt, for at se, om det er noget, barnet ikke kan tåle, som det ikke må få at spise. De tager også barnet til læge, og lægen tager nogle undersøgelser. Og uanset hvad de gør, så er der ikke rigtig noget, der forklarer maveproblemerne, og heller ikke får det til at gå væk. Så kommer barnet måske ind på hospitalet. Der bliver lavet endnu flere undersøgelser. Igen er der ikke rigtig nogen forklaring på barnets symptomer. Og i hele det forløb af lang udredning og mange undersøgelser, der får barnet det bare dårligere og dårligere, får færre symptomer, får sværere og sværere ved at fungere i dagligdagen. Men hvordan kan vi forklare, at man går fra at have ganske almindelige kropslige gener og til at udvikle en egentlig alvorlig funktionel lidelse? Ja, det vi ved fra forskning, det er, at der formentlig er flere forskellige udviklingsveje. Og når vi snakker om børn, så taler vi om, at de kan have enten en medfødt eller erhvervet sårbarhed. Medfødt, der tænker vi på børn, der allerede fra starten af, altså lige så snart de bliver født, har en kropslig finfølenhed, som gør, at de meget hurtigt reagerer med fysiske symptomer ved forskellige belastninger. Det kan være arveligt, og det hænger meget godt sammen med, at vi også ser, at hos børn med funktionelle lidelser, der er der ofte også andre familiemedlemmer, som har lignende problemer. Hos andre børn, der tænker vi, at det kan være en erhvervet sårbarhed. Det kan fx være børn, der i løbet af de første leveår har rigtig mange infektioner, eller bliver belastet på anden vis ved dårlige levevilkår, som gør, at deres krop bliver belastet igen og igen, og på en eller anden måde får et nyt setpoint, på den måde, at den meget hurtigere reagerer med kropslige symptomer senere hen. Det, vi så tænker, der videre sker, det er, at på et eller andet tidspunkt, der kommer der en udløsende faktor eller flere forskellige udløsende faktorer, sådan at barnet begynder at få tilbagevendende funktionelle symptomer. Og her skal vi tænke ret bredt. Så udløsende faktorer kan både være et fysisk traume, altså det kan være et barn, der har slået sit ben, det er ikke kommet svært til skade, altså benet er ikke brækket eller alvorligt skadet, alligevel så får barnet efterfølgende gangproblemer måske eller en smerteproblematik, som ikke kan forklares ved den skade, man kan se på benet. Hos andre børn, der kan det være en banal infektion, hvor de efterfølgende hele tiden bliver ved med at være trætte. Eller hos nogen en maveinfektion, hvor de bliver ved med at have mavesmerter, selv når infektionen er overstået. Og så igen hos andre børn, der kan det være sådan mere sociale og psykiske belastninger. Vi ved blandt andet, at børn, der er udsat for langvarig mobning, de kan udvikle funktionelle symptomer. Det kan også være børn fra familier, hvor der er mange konflikter eller måske økonomisk belastning, som begynder at reagere kropsligt med de her symptomer. I det videre forløb på vej til at få en svær funktionel lidelse, der tænker vi så også, at den måde, som netværket håndterer barnets symptomer på, det vil sige familien og skolen og sundhedsvæsenet, det har betydning for, om barnet lærer og mestrer de her kropslige reaktioner, eller om det begynder at blive meget bange og bekymret for de der fysiske reaktioner, det har, og efterhånden tør mindre og mindre, det vil sige får et lavere og lavere funktionsniveau, og på den måde bliver mere og mere syg af sine symptomer. Det kan jeg prøve at illustrere på den her måde.
Altså, vi tænker, at de her børn, de har en kropslig sårbarhed. Meget nemt reagerer med fysiske symptomer ved forskellige former for belastning. Helt naturligt, så vil mange forældre jo reagere med omsorg og også beskyttelse, når ens barn har smerter eller har det skidt. Og måske også vælge at tage barnet til læge og få det undersøgt. Problemet er bare her, at når vi har børn, som reagerer meget nemt, meget hyppigt med kropslige symptomer, så kan det medføre rigtig meget omsorg, rigtig meget beskyttelse og også rigtig mange lægebesøg og undersøgelser. Og i den proces kan der ske det, at barnet får meget svært ved at mestre sine egne kropslige reaktioner, får meget svært ved selv at håndtere, når det har fysiske symptomer, bliver måske bange og bekymret, tør ikke rigtig noget, når det mærker, at det har ondt, eller der er noget andet, der er generende i kroppen. Det kan så gøre, at man får endnu flere fysiske symptomer, fordi at man ligesom får det, vi kalder en højere arousal i kroppen. Man bliver nervøs, anspændt. Det giver endnu flere fysiske symptomer. Og det øger igen den kropslige sårbarhed hos barnet. Sådan kan man komme ind i en ond, selvforstærkende cirkel, hvor barnet får et dårligere og dårligere funktionsniveau og flere og flere fysiske symptomer. Så lad os prøve at gå tilbage til den her figur igen. Fordi nu har jeg fortalt om børn med normale fysiske reaktioner, børn med tilbagevendende funktionelle symptomer og børn, som har fået en egentlig funktionel lidelse. Hvad kan vi så gøre, hvis vi skal prøve at sætte en bremse i den her udviklingsvej i det her spektrum? Jamen, der er forskellige indsatsområder. Man kan prøve at kigge på, hvordan kan vi øge børns trivsel generelt, sådan at den her kurve med flere og flere børn, der får daglige symptomer, den kan bremses, den kan sættes ned igen. Og noget af det, man blandt andet har fokuseret på de senere år, det er for eksempel, hvordan kan man forebygge mobning i skolerne og på den måde øge børns trivsel generelt. Et andet indsatsområde, det kunne være at kigge på, jamen, hvordan bliver man bedre til i sundhedsvæsenet at diagnostisere, spotte de her børn tidligt. Hvordan bliver man bedre til at give forældrene, men også barnet selv, nogle teknikker til at kunne mestre de her fysiske reaktioner, sådan at man ikke går videre ud af den her dårlig udviklingsvej til en funktionel lidelse. Og endelig, og ikke mindst, så er det også rigtig vigtigt, at vi får noget mere forskning i, hvordan kan vi så bedre behandle de børn, som er blevet så syge af deres fysiske symptomer, end det vi kan i dag. Der foregår rigtig meget forskning nu inden for det område. Der er stor interesse for at finde ud af, hvordan kan vi bedre forebygge og behandle børn med de her funktionelle lidelser og symptomer. Men vi skal stadigvæk blive bedre til at finde ud af, hvad det her det handler om. Og der har vi både som forskere og som professionelle i sundhedsvæsenet, men også som forældre til børn, et ansvar for at blive klogere på det her meget vigtige sundhedsområde hos børn. For at hindre, at så mange, eller i hvert fald ikke så mange børn, går fra at have almindelige kropsreaktioner til tilbagevendende funktionelle symptomer, og så til at have en egentlig alvorlig invaliderende funktionel lidelse. Tak for opmærksomheden.